Nå. Hvorfor har jeg ikke sådan en? Har du ikke en ansættelseskontrakt? Hvad lidt andet? Ej, det glemte jeg skulle få. Nå. Du udnytter mig. Ja, jeg ved det godt. Det var slavearbejde. Velkommen alle sammen her til Dansk Starcraft Tour. Første turnering, første kvartfinale, som kommer til at stå i en bedst af tre. Og det er titelsmanden, og så en eller anden, som arrangerer turneringen. Og dagens casters, det er Ollidan himself. Nej, ja. Og TNT Master her, som bliver ved med at øve løs. Og spillerne, som skal stå for underholdningen, det er selveste Mr. Cruz, Top Masters Tavern spiller, og så ligger sig ud mod selveste Arnold her, som spiller under hans smurf, som er Chuck. Lad os se, hvordan det kommer til at gå en bedste tre på... Er det Chakurus? Nej, det er ikke. Nej, det er en tumt valley. Mystisk map. Det er en tumt valley. Goddammit. Og den anden admin er Sekay. Sagde du Sekay? Z-K-A-Y. Hvordan vil du udtale det? Sekay. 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 Men ja, de spawner close by, ja. Det er ikke close noget, det der, hold nu op. Jo, det er det tætteste, du kan komme. Det er ikke cross, okay, så det er close. Det er ikke cross, så det er close. Så. Det er sgu mere close er, hvis de var startet i toppen og nede for. Jamen, det er bare, hvis de skal have deres tredje base, ikke også, som plejer at være den tredje base, så kommer de rimelig tæt på hinanden. Ja, så kommer de til at slås om den her midterbase, det er du ret i. Ja, og vi ved for at Terrence, de elsker at tage deres tredje base ind, basic, og det bliver nemt for dem lige at float den over, så... Og er det sådan en med en base om bagved? Næh, jo, ja. Altså... Ja. Du se. Jesus, og jeg har castet det her map en gang før, man bliver sådan, what the fuck, man kan gå rundt og mange mystiske steder. Og seek tanks og sådan noget. Og Phalo er videre, Phalo har vundet over strænderen. Phalo! Så Phalo anymore. Nej, failure is not failing. Jeg havde den første kamp med ham. Det var også en TVT, hvor han ownede sin modstander ret hårdt. Han havde ret svært ved at gøre ham færdig. Han spillede mod Buddha, men han vandt til sidst. Det er Failures makro, der endnu en gang reddede hans røv. Ja. Yeah. Han er en meget, meget god tavern. Hvis når han er god dag og dårlig dag, han er lidt ustabil. Hvis bare han kan stabilisere sit spil, Failo, så har han altså en stor fremtid i StarCraft foran sig. Men det er ikke Phalo, vi kaster lige nu. Nej, nej, men de har endnu ikke fundet hinanden, for fanden. det er Chuck og Cruz, og det synes man, Cruz han går efter dobbelt gas her, og en factory uden expanse. Det er Banshees, for fanden. Jeg ser en 1-1-1. En form for 1-1-1. Ja. Eller Cloaked Banshee, det mindste. Cloaked Banshee. Noget med Banshees. Yep. Og så er det det, hvis Arnold han er lidt grådig, så kunne han godt komme til at straffe ham med den der skide Banshee. Arnold han er ikke helt vildt grådig nu, han tager først nu sin expanse, så det... Altså han har sin cybercore, han har sin gateway, og han er Highlands, eller der... Han fortsætter med gas. Men det jeg godt kan lide ved Banshees, det er, at det bliver Banshees, at næsten uanset hvad, så betaler den sig selv hjem. Den når altid at få nogle kills. Fordi den kun tager to skud til en probe. Om ikke andet, så holder det Arnold hjemme, altså hvis han rykker ud med noget som helst, der ligner noget, der kan skyde ære, så han ligesom tabt det race der. Ja. Hvad vinder egentlig af en Banshee og en Stalker? Gør en Banshee ikke det? Det tror jeg faktisk, der fangte du mig lige på forkert ben i går, kunne jeg huske det. Nå, det tror jeg faktisk ikke. Det er yderst tæt på. To Stalkers er nok til en Banshee skal løbe, så jeg tror faktisk også en, det er nok. Ja. Den tager så meget skade, at det kan ikke betale sig. Men selvfølgelig, hvis der er Cloak med i spil, og nu ser vi Arnold, han smider en Robo, han er klar på det. Jamen det der er ved Banshees, det er jo ikke armored. Eller, de er jo ikke armored, så de gør Stalker skal ikke ekstra skade mod dem. Nej, de er jo bare light. Jeg ved det ikke. Der er et eller andet, som er det til på, og Arnold har spurgt om det bedste. Ja, det er bedst af tre, Arnold. Og vi er ikke ved for Wees, vel? Jeg er bare spectators. Er du ved for Wees? Nej, det er ham vores kære streamer, der er for Wees. Men ja. Arnold, han er faktisk... Lige for at komme tilbage. Ja, sig noget. Ja, der lagde lige lidt. Arnold, han så fronten fra Cruz, og nu har han en idé om det. Jeg tror, det var derfor, han smed sin robo ned ASAP. Ja. Så ellers så må vi se, hvor meget den her rent faktisk Banshee Cloak kommer til at gøre. Fordi nu er robo færdig, sådan her Banshee. Så jeg håber virkelig, at han cancer Cloak, lige snart han indser, at der er noget observer. Han ved, der er et eller andet funky undervejs, når man kommer op til sådan en Taran Wall. Ja, en expand. Ja.
Og han er gået i gang med at lave sit command center bagved. Ja, så det bliver ikke en one base all in. Nej. Han skal bare sørge for, at han får gjort så meget skade med de her to banshees, han nu er i gang med at lave, at han kan ligesom komme efter Arnold, som er meget langt foran lige nu i økonomien. Arnold, han er helt klar på det her. Håber virkelig, ham han når cancel cloak. Det gør han ikke. Han når ikke cancel cloak. Det er færdig. Og en cloak, og Arnold, han trækker sin stokke tilbage. Men den anden observer er faktisk... Nak den der, ja, den der sentry. Ja, man, det er en god lille pick-up der. Og så mister han sikkert også en arbejde her, men... bliver Banshee beskudt, så skal skynde sig ud. Når for tre workers og en sentry, og det var ikke rigtigt, det er værd næsten. Den anden Banshee nu også på vej henover. Ja, og det er der, han har kun en observer, Arnold, så han må vælge nu. Nej, han har faktisk to. Har han to? Han har to. Ja, han skulle også. Det er dumt med svin. Hva? 20 i liv, hva? Han begynder at forberede sig lidt på 1-on-1 for sådan nogle Immortals også, så vi kan ikke flere stalkers, hvilket er godt, eller jo lidt stalkers, men han holder lidt igen med stalkerproduktionen, fordi at han forudser sikkert Ravens, som der også er i gang med at blive produceret af Ravens, de er simpelthen træls. Der er ikke andet at sige. Ravens er... Ravens er træls! De er træls, altså virkelig! Den der point defense drone der. Nu ser vi Cruise, han skal bare lige flytte sin orbital ned på low ground, og så har han dobbelt gas med den. Og det gør han der, så han har nu expandet, han salvage i sin bunker og rykker den frem. Det lykkedes faktisk Arnold Stalker at delay den der expansion ret meget. Han havde placeret en stalker hernede, og så løb nogle SUV's ned for at lave en bunker, men de blev sendt tilbage igen. Der gik lidt tid, før Cruise han rent faktisk opdagede, hvad der foregik, og så sendte sin marines ned. Okay. Det er selvfølgelig altid lidt træls, og det er ret godt, når man gjorde det, Arnold, han lige fik den med. Så ellers den ene observer for Arnold er på vej over mod Cruises front her, den får lov til at få bly. Eller hvad det er, den lige nu skyder med, hvis den fortsætter længere, fordi der er sat med en Raven. Og lige at trykke L og lidt andet. Ja. Han er ret god til at holde sin enhed i live, hvor man giver Cruise. Han har mistet 25 ressourcer. Det var... Jeg ved ikke, hvad det er på. Mod Arnolds 350. Jeg ved ikke, hvad blev der hans banshees? Er de trukket hjem? De er stadig i live. De er hjemme nu, og ved at blive repareret. Tabt ikke synet. Der har faktisk tre banshees lige nu. Og er i gang med at lave force. Og at blive ved med at lave banshees. Så han går efter noget mech. Mech Air Marines. 1-1-1 uden siege tanks. Det bliver interessant. Det og så vehicle upgrades, også der Terran plating. Jeg tror simpelthen, han tager, han regner med den der Thor, den skal tank for ham. Så tager han sådan 3-4 marine, eller SUV's med. Så hvis han kan få Arnold til at fokusere alt fire på foran, så kan alt andet gøre sindssygt meget skade. Det der med marines og banshees, der de har ikke særlig meget liv, men deres damage output er sindssygt højt. Ja, det er ikke helt dårligt faktisk. Men der er godt nok 4 Immortals. Der er mange Immortals her for Arnold. Hvor mange gateways har han egentlig, der er bag det her? Han har faktisk 6, ja, men 7, der er på vej nu. Ja. Så 7 warp gates, mass gateway her. Og her, det bliver svært for Cruise. Han har jo ingen her forhold til. Han har 82 army supply for Arnold, og kun 55 for Cruise. Altså, og de her banshees, de prøver lige at komme ind, men bliver skudt væk igen. Den eneste chance, jeg ser for ham, det er at trække sådan 10 SUV's og sætte dem på auto-repair. Og så håber de her Force, de holder ham han lige. Han trækker faktisk ikke nogen SUV's, før det er ved at være for sent her. Så ellers de når at komme hele vejen op, og de attacker den her form med det samme. De når ikke at repair, så den falder hurtigt. Så bruger de simpelthen en SUV's som meat shield foran alt det her, der bliver scannet. De der Immortals, de gør sådan mas. Og den røg observeren sgu. Så nu er de her Banshees, de får lov til at stå her tilbage helt alene. Ja. Men der er alt for meget. Der går 100 over, fordi der Banshees, de får nakket den her. Ja, de løber også større for energi på et tidspunkt, og som sagt, Arnold han har 7 warp gates, der bare lige kan komme ind. Men han har ingen proxy pylons længere, så... Men det bliver svært for Cruise at holde, hvis han overhovedet får lov til at holde det. Det var altså en rigtig, rigtig stærk push her for Arnold. Hold da kæft. Det kunne han så ikke holde, Cruise. Jeg kan heller ikke lige se, hvordan han skulle gøre det. Man skal nærmest bruge siege tanks. Jeg tror ikke Force alene, det kan holde det der. Jo, jeg synes han tækkede for lidt for grådigt, altså. Ja. Han gik efter Force, han gik efter Banshees, altså hvis Arnold han ikke havde... Nu kan vi se, hvad der sker her, når de der SUV's de omringer sådan for og begynder at operere.
Ja, den får lov til at stå der et stykke tid nu. Nu takkede han så også de der SV's. Så det er ikke... det er tabt. Der er rigtig, rigtig mange stalkers. Man skal aldrig sige aldrig. Men ja, han skal lige have cloak på, altså i stedet for så de-cloaker sig gennem noget energy, men der er jo en observer på vej. Ja, det er der nemlig. Så den bliver også chrono-boostet der kommer den ind til, han bygger en til. Altså, men de her... Han fanger lidt Arnold ude af position her med de her sidste Banshees, men det bliver... Han kan jo ikke holde det, der bliver ud mod ham nu. Nej. Behøver ikke engang at gå tilbage i basen, altså der er en observer ekstra på vej, så kan han bare lige bruge nogle stalkers ind, og han ser det faktisk med det samme og flytter sine probes. Altså det er, at Arnold han skal ikke warpe sin stalkers ind lige under de her Banshees lige nu, fordi så kan han nå at skyde dem, før de faktisk kommer ind på banen. Skal han passe på sin Waven. Der var den der. Ja, den er allerede lidt tør for energi, fordi der simpelthen er så mange stalkers. Hjemme i Arnolds base, der bliver der ryddet op nu. De her Banshees er stadigvæk lidt træls. Du rundt og undgår stalkers så godt de kan, men ellers så er GG. 1-0 til Arnold. Ellers god plan for Cruz. Lidt for greedy. Arnold han så, hvad han var op mod, og så gik det galt i sidste. Ja, men det der kæmpe push for Arnold med alle de immortals, det kunne han sgu ikke holde. Så 1-0, lad os se, hvad Crew... Det er jo Crews map choice nu, ud af hele mappoolen. Det er losers choice. Så lad os se, hvad han vælger. Den er til dig. Software. Ja, du ved, at hvis jeg spiller... jeg vil have en trummevivel. Jeg vil have en rigtig trummevivel, men jeg har ikke noget trummesæt, altså. Jeg har ikke lige ordentlig højtaler eller noget som helst, så... Low-tech trummevivel. Kom så, Olli. Hvem spiller? Jeg kan sige dig så meget, at... den ene, det er den røde Terran Crews, som i første spil tabte Arnold efter at have gået utrolig hårdt efter tech. Og det var så det, vores ene anden spiller, Protoss, den blå Arnold. Det blev han indså. Og så straffede han med et ordentligt push på fronten med simple Robo og Gateway Units. Og det tog ham med bukserne nede. Crews, så det endte med, at han gik fallit og måtte sælge sin base. Ja, nu går i konkurs, beklager. Så, nu må vi se, hvad der kommer til at ske på Antiques Shipyard, for den her gang ikke spawner close by any means of the imagination. Nej, det kunne godt blive et meget, meget langt spil det her, hvis der er ingen af dem, der har... Hvis de begge to spiller helt standard og ikke prøver på et eller andet funky. Ja, altså Arnold, han kunne... Hvis Arnold ikke lever op til sit navn af cheeser, eller... Jeg har ikke set ham gøre så ofte det her på det sidste, men det er tidligere navn, hvor han cheeser nærmest hele tiden. Nå. Så kunne han gå efter en Nexus først faktisk, som også vil være ret godt, når det er så stort et map, og de spawner cross. Men om han er lidt mere forsigtig, når han nu så Cruise i sidste spil, gå efter noget 1-1-1-lignende strategi, som nemt kan straffe sådan en. Jamen det er lidt, bolden ligger lidt hos Arnold lige nu, fordi han skal bare vinde et spil til, og så er han videre til semifinalen. Og Cruise han bliver nødt til at være lidt mere forsigtig. Og der er ingen gateway endnu. Det alt tyder på, at det bliver en Nexus først. Ja, der rykker proben også ud. Ja, han er ved at ramme 400 nu. Nå, Arnold, og det er også en... er det Command Center først? Det er det da. First. Oh my god, hvad laver de to? De spiller makrospil, de satser. Ja, det er jo MLG, så de er jo cross-possession, ikke? Uanset hvad. Ja, det er rigtigt. De ved, at de starter over for hinanden. Der det kan man... Der stadig er med det her map, der er guld inde i midten. Det ser vi ellers alle andre tournament maps er fjernet. Ja. Men altså, ja. Jeg kan egentlig godt lide de der gold. Altså efter Terran Mules er blevet nerfed til at de ikke samler mere end de gør for almindelige, så synes jeg sgu egentlig det er i orden. Men det er også bare mig. Ja, der er delte meninger om det. Ja. Men så ser vi at nu bliver det Turax fra Cruise og så videre, så må vi se om han tilføjer noget specielt gas eller hvad han kunne finde på. Lige nu der er der ikke rigtig noget andet end SCVs, ikke engang SCVs faktisk, bare barracks og command center. Altså det er Cruise, han bliver nødt til at spille lidt defensivt, han bliver nødt til at lave de der to barakker, så han kan pumpe nogle marines ret hurtigt, når han er gået som grået i først command center, hvis nu der kommer 3-4 sellers, de kunne sagtens komme rendende lige nu. Men han ved ikke, at Arnold er gået Nexus first jo, det tror jeg ikke, han har startet. Ja, Arnold han ved, at command center først kommer fra Cruise, og Cruise han, jeg ved ikke, han satte lidt på, at Arnold han ikke smider et eller andet træls i hovedet på ham. Ja. Cruz er først nu i gang med at scout, og han er åbenbart ikke klar over, at de kun kan starte cross position, så han scoutede lige en startposition, hvor Arnold ikke kunne starte. Ja.
Så han bliver nok glad for, eller det gør han nok ikke, han bliver nok ikke glad for at se de der Nexus, fordi det betyder faktisk, at Arnold måske endda er lidt foran 25-18 i arbejder. Ja, men der er mules, TNT, der er ja, mules. Ja, det ved jeg godt. Nu får Cruz så min mule igen fra sin expansion nu her, hvis han lige husker den. Gør han ikke endnu, den bygger energies, det sagde ikke, åh, der kaster han 4 energy for meget, puha, det kan vi ikke lige se What? På. What? Noob! Men han, men det bringer han jo op lige i income, og så er der ellers bare 9 arbejder i forskel, og nu kommer der så 2 ekstra barracks, når oven i de 2, der allerede er, som ikke bygger noget lige nu, efter bunkeren er blevet fyldt, fordi han ser, at Arnold, ja, han også var lidt grådig og expandet ja. Hurtigt. Ja, du kan se, nu kommer 4-6 barakker i det hele for Cruz. Jeg tror, han det eneste, han tager gas for, det er, hvis han skal have stim pack og opgraderinger og shield. Han tager ikke gas. Så marines. Så her, det bliver en masse marine. Jeg vil ikke kalde det all in. Jeg hedder det pressure. Han skal lige tilføje 3-4 ekstra barracks, så kan vi lige kalde det en all in. Kom så. Nej, jeg tror ikke, altså så længe det bare er minerals, så... Ja, ja, det er bare lige de her 6 racks pressure. Ja. Så hvis Arnold ikke har noget, hvad man siger, og han får også lige et scan over på Arnold, så han ser, at Arnold han faktisk ikke har noget videre tech, der kan skade splash. Og marines, de er faktisk super effektive mod bare gateway units. Ja. Det eneste er ved den, det er, at Stalkers har en range på 6 mod marines range på 5. Så I når for det før. Hvis man kan micro Stalkers rigtig godt, så burde de ikke dø, men det gør de alligevel. Ja, det er jo den der cast shoot time, der er rimelig lang, eller web speed, som vi kalder det, der er rimelig lang på Stalkers. I modsætning til marines, der bare bliver ved. Ja, men selvfølgelig, når Stalkers bliver sat op i hjørnet, så bliver det umuligt for dem at komme væk igen. Så de her marines, de kommer til at gøre meget skade, fordi at der er ikke rigtig noget for Arnold endnu. Han tager en masse gas og er lidt greedy, hvis man kan sige sådan, i forhold til, hvad modstanderen han kan smide hovedet på ham lige nu. Han bygger jo 6 marines ad gangen. Altså nu, han kronobooster sine gateways ud nu, fordi han ved godt, det her, det kunne godt blive rigtig, rigtig farligt. Han så dem rykke over med sin pub, som havde det der, og der fortsætter altså en lind strøm af marines over fra Cruise Base. Og han har kun 2 sentries, som kan smide 2 force fields hver, så han kan købe sig selv lidt tid her. Eller måske splitte den her i 2 også, så de der sellers kan komme til at gøre noget skade. Ja, og nu bygger han faktisk en forge op i sin base. Så han føler sig ikke skræmt af det her, marines, de rykker også tilbage nu her, så det er jo ret godt skræmt her væk fra Arnold, som jeg ved ikke, han vil gå efter hurtige upgrades, vel, og så har han altså en bro-push. Nu tager han sin gas, og han har allerede smidt sit 3. command center ved Cruise. Boom. Så det er simpelthen mass marine, 3 baser, expand noget, og det er faktisk rigtig svært at gøre noget ved for Arnold. Lige nu i hvert fald. Han smider sin robo med det samme, så jeg... Cruz han skal skynde sig at få sådan noget anti-air, altså han skal have de Vikings, hvis det skal komme til det her. Og det er lige det, om de kommer ud i tide. Okay, der kom den tredje base, så jeg skulle lige til at sige, det lignede, at Arnold han gik efter det der, det vi så Squirtle gøre ved IPL 4. Hvor han tog, fik Colossus rimelig hurtigt, og så tog han 3 af dem sammen med sin Gateway Army, og så rykkede han bare afsted. Ja, og så ovnede det hele. Jeg så noget face, folk de har ikke set det lang tid, lige pludselig sagde de bare, oh my god, ja. Jeg kan gør man stadig det? Det var det, vi snakkede om i første spil. Ja, det var det, vi snakkede om. Gør man stadig det? Ja, og det virker stadig lige så godt, som vi gjorde, da man fandt på det. Special tactics. Yes. Oh. Men Arnold, han er greedy, må jeg sige. Han går efter tech, efter tech, efter tech. Double Forge, Colossus tech, Twilight Council. Han vil have det hele. Han vil have det hele? Yep. Han skal også have blink til sine stalkers, det tror jeg, det er det, han gerne vil have. Ja, eller 2-2, men jeg blink nok, eller charge, jeg kunne også forestille mig charge. Ja, 2-2 skal han også have, ja. Charge, ja, det ved jeg sgu ikke. Det, jo, mod, charge er jo altid godt, jo. Basically marine, så er det rimelig. Det kræver bare, det kræver også nogle ordentlige force fields for at stoppe de her marines, at de laver deres, stutter step. Hvad kalder vi det på dansk? Dans. Men der er, men altså der er faktisk, der kommer stemme nu, som er færdig om et godt og vel 80 sekunder, og så er der ellers combat shield, den er ikke blevet researched endnu, og der er ingen medevac nu heller, det kunne først lige på vej, så ja, når medevac kommer, så bliver det push fra Cruise med. Han trykket forkert, fordi han er lige researchet concussive shields. Okay, nu laver han faktisk en enkelt Marauder,
Ej, han har faktisk en del, han har nogle Marauders med sig, men ideen er... Han har to Marauders, jeg ved ikke om det er en del. Om hvad han har været? Marauders? Han har to Marauders, nu har han så tre. Ja, altså Marauders, han skal have få Marauders, og så Mass Marine, men det er ideen imod, ja. han vil udnytte mod den her store Gateway Army fra Arnold, men Arnold han har jo fået sådan noget splash damage, så det er lidt for sent, måske vil jeg sige, fra Cruise. Ja. Og han bygger Medivac, så han har ingen Vikings til det her. Og han scoutede, at der er Colossus. Der er ingen Colossus scout for ham, og han har ikke engang scoutet tredje base. Jo, han har scoutet tredje base. Der er ingen fucking Lance endnu. Den er ikke engang startet. Det kan altså komme til at gøre rigtig ondt på Arnold. Range, siger du? Ja. Igen, Arnold? Ja. Den har han ikke researchet endnu. Han har ikke engang startet den. Og den tager altså de der 2 minutter. Plus minus det løse med kun og boost. Altså det er det samme som gør mod Thorsain hver dag, med ham og Terrence lige pludselig. Det koster med at spille mod Thorsain, kan det så også koste med at spille mod Cruise? Og nu går Cruise altså også begynder at bygge Ghosts. Ghost Academy og noget. Lad os se her, det kommer rigtig an på positionen her. Ja, men jeg ved ikke, der er ikke den her, der er simpelthen ikke noget kød på, så de her Colossus, de kommer til at gøre rigtig nas. Han dør op for at prøve at tage med force fields for ham lidt i der. Han mister utrolig meget af den her engage nu. Han er altså meget på... Han skal full retreat, han er utrolig... Hvad man kalder det, på den anden fod. Han blev fanget på den forkerte fod. Han blev skubbet rundt, han blev væltet. Der blev spændt ben. Han blev kanøflet. Ja, altså han... Jeg tror simpelthen, at Arnold ruller Cruise nu. Han mistede for meget der til at kan holde det. Så jeg tror, det ender måske med en 2-0. Men lad os se, om ikke Cruise har... Han har nogle Vikings i produktion. Han producerer 8 Marines ad gangen, og en enkelt Marauder. Der på svært, de Vikings. GG. Okay. Blink. Færdig. Kaput. Ja. Sådan, Arnold. Han er i semi. Finalen her ved den første danske StarCraft-tour, arrangeret af Tetris-manden og CK, tror jeg. CK. CK. Lad os se, om vi har et spil på programmet lige her bagefter, eller der er lidt ventetid. Nu kommer vi til semi- og kvartfinaler, så det er bedst af 3 alle sammen.